Hey YouTube, i dag spiller vi Trouble in Mindful, og I kan se hvad jeg er. Jeg er trader. Men Victor han kommer lige om lidt, han er lige nede på toilet. Og hvis I kan høre det, så har jeg fået en ny mikrofon. Det er altså en Blue Yeti. Og den fik jeg i julegave, fordi det har været jul for et stykke tid siden. Nu er det så nytårsdag, og jeg skal nok også have optaget en nytårsspecial. Så... ja. Hey, nu kommer Victor, og så bliver det helt meget sjovere. Hey Victor. Hvordan fanden døde jeg lige? Det ved jeg ikke. Seriøst døde du? Døde du? Ja. Før du var kommet? Ja. Det er fordi vi var startet. Nå, du har et stensvær. Mig? Nej. Nej, du har et træsvær. Yep. Og en bue og 32 pile. Jeg var tæt på at få et stensvær. Nå, dejligt. Bare lige til en orientering, fordi du er død, så kan jeg godt fortælle dig, at jeg er en trader. Nå, dejligt. Var det dig, der dræbte mig? Nej. Det kan jeg love. Jeg har ikke dræbt dig. Jeg var innocent. Nå, du skal testes. Hvorhen er det, at testen er? Spørg lige. Hvad fik? Nå, jeg fik et stensvær. Spørg, hvor det er henne. Nej, en dude. Antager, du skal testes. Ja. Vent lige. Jeg ved ikke, hvad jeg fik af den her. Okay. Hvad har du i din inventory? Ja. Where is the Tester. tester? Det er jo ikke godt. Du skal ikke gå i testeren jo, så dør du. Nå, okay. Ups. Men bare spørg. Fordi så... T. Where is... Det, undskyld fordi, at det nok kan høre mit keyboard ret højt. Men det er fordi, jeg ikke har et shock mount på. Hvorfor har du ikke det? Fordi det koster sådan lige lidt, og så skal jeg også til at købe det. Ved du hvad du skal bare gå op til testeren. Den er... Hvis du har det der obsidian tårn, ikke? Og sådan en obsidian klump et eller andet sted heroppe, ikke? Jeg kan ikke se noget ud over ting i luften. Jamen det er ikke noget der er helt oppe i luften. Snow is in the air. Snow is in the air. Det kan også godt være, at der kommer Far Cry 3 videoer op, hvis jeg lige får købt det. Det er mega fedt. Ja, så skal mig og Victor spille Code op. Okay, Anton. Herover. Jeg kan ikke se dig. Nej, men prøv at se. Du skal bare fortsætte lige ud. Der. Nej, den anden vej. Højre. Der. Den anden. Du er lige drejet til højre, og så Der. drejer du mere til højre. Ja, op. Og så skal jeg lige se, hvad for en vej du kan komme ellers. Jo, så skal du op af den der, hvis du har den der bricks. Ja, deroppe af. Til venstre. Der. Hov, vent lige, jeg skal lige kigge, når der er ikke nogen chest der. Au, hvad fanden? Dræb ham. Au, sorry, I mean it. It was, he attacked me. Løb for helvede. Nå, så døde jeg. Vi vender tilbage næste runde. Okay, hej igen. Det gik egentlig meget hurtigt for sig, efter jeg var død. Men nu, Victor, den her gang, så skal du ikke på toilet, vel? Jo! Nej. Sådan. Okay, nu skal jeg på toilet igen. Det var ikke så rart. Jeg er lige skudt. Nej, du gik lige glip af en runde, men den var så også kun lige 2 minutter. Skal vi optage? Altså, jeg optager lige nu. Nå, det kunne du godt have sagt. Det vidste jeg nemlig ikke. Jeg tror, man skal tage en 3 runder, fordi hver runde var for det meste kun lige 2 minutter, med mindre der er mig og Random holder sammen.
Ja, hvis vi alle sammen er innocent, eller... Det ville være så fedt, hvis vi alle tre blev trader. Ja. Eller bare os to lige nu. Ja. Okay, vi siger, hvad vi er. Jeg afslører det bare ikke. Okay? Ah. Vi siger, hvad vi er. Vi afslører bare ikke. Hvad? Jeg afslører bare ikke. Mm-mm. Hvis en af os er trader. Det er ikke så flot bygget. Ikke lige det her. Det er sådan... Meget firkantet. Hvad? Firkantet. Mange folk, de laver fejl med, at de gør alting til meget firkantet. Det er det ikke i vores by. Hvad? Nej. Eller jo, det er... Nej, der er lidt mere kanter på. Ej. Der er flere kanter end 4 i hvert fald. Nej, fordi på sådan en her firkant der, ikke? Nå, der ja, er... men altså grundarealet, man kan godt sige, den minder lidt om en firkant egentlig bare. Der er 12 kanter på sådan en der. Og lag i server. Det tror jeg ikke. Ej. Nej! Nej! Why? Jeg overvejer... Fand. Jeg synes, de har fået nye maps. Der har de også. Der var jeg. Jo. Højt jump. Ja, 32 pil. Hvis du får en bue, I'll be happy to give it, if you give it to me. Okay, jeg har 32 pil nemlig. Anton, der har du fundet en sted? 32 pile og en bue. Jeg har fundet en bue. Suicide both. Har du set den der suicide button? Bottom. The bench of waiting to be fired. Hvad er du? Innocent, hvad er du? Det er jeg også. Og du lyver ikke, vel? Nej, jeg lyver ikke. Okay, hvorhen er du? Jeg løber rundt. Jeg har kun en bue. Det er det eneste, jeg har at forsvare mig med. Au, Et træsværd, ja. Og et stensværd, ja. Døde du? No. Er det? Er du død? Ja. Hallo? Jeg skal nok glemme det. Skal du? Lag. Hvad? Hvorfor skal du logge om lidt? Det skal jeg heller ikke, jeg døde. Okay, Jeg lagger helt vildt, og hvad fanden snakker du om med at logge? jeg troede bare, du sagde, at jeg skal logge lige om lidt. Vil du med på MLC? Ja, om lidt. Hvad? Om lidt? Jeg skal lige op til den her runde færdig. Jeg døde jo så dig og optag. Okay. Men jeg skal se lige, hvor lang tid jeg kan overleve. Miau. Og er du stadigvæk levende? Ja. Nå, det vidste jeg ikke. Hey, ham der Au! Fuck. Vi ses, folkens.